Så er vi ude i en Hoppe Prestige her. Og det er en stor vogn, det er en bogievogn. Du kan se. De ser meget ens ud, som de altid gør udvendigt, men det der handler om, det er også at komme ind og kigge og se, hvad der så sket her. Lad os se en gang. Vi kommer ind i en vogn, hvor der er vinkelkøkken. Og vi kan lige bakke ned her, så vi kan se rundsidegruppen. Det er en helt rundsidegruppe, som du kan se. På grund af vinklen ude i køkkenet. Og det er faktisk stort. Der er virkelig god plads der. Og der er også, hvis lige bakker videre, vi tager den ende før, så er der garderobeskab her på den ene side. Og lige sådan på den anden side. Og så er der køleskab. Og så lige inden for døren har vi det skab her. Og så kigger vi ned her med de to enkeltsenge, som jo er populært for mange voksne. Og så tænker man, hvad gemmer der så bag døren? Er det et garderobeskab eller lige præcis toiletrum? Til venstre har vi bruserum. Og håndvasken her. Gode spejle her. Og så kigger vi den anden ende, hvor der også er spejle. Og så har vi toilette hernede. Og det er faktisk, det virker faktisk som om det er temmelig rummeligt, når man kommer ud. Nu skal jeg lige klemme mig ind herovre i, nu er jeg inde i brusenichen her. Så får du en meget god fornemmelse af rummet her. Det synes jeg, det er sgu en fed vogn, når man lige ser den sådan. Den kan jeg godt lide. Prøv at se et view op gennem vognen her. Det er utroligt. Jeg synes, der er mange spændende nyheder, når jeg lige går rundt og kigger. Sådan en hurtig gennemgang af modellerne. Rundsidegruppen her taler for sig selv med den ekstra vinkel, den har her ved køkkenet.